alle sammen, og velkommen til endnu en video på vores kanal. I dag skal vi, så skal vi prøve æggechallenge, hvor man ja. Skal kaste den op. Men inden vi gør det, så er der lige en sponsor, Min Købmand. De har Prime alt muligt. De har en halv liter sodavand for 9 kroner. Gå i Min Købmand, de har pandmaskinen fuldt. Nå, men lad os komme i gang med den her æggechallenge. Okay, og det er sådan noget, hvor man fyrer den op i luften, og så ser man den, når den går i stykker. Der sker ikke noget. Min tur. Er I klar? Den kom højt op. Der sker ikke noget. Lad mig lige prøve, okay? 3, 2, 1. Den var ikke skidt. Og nu vil jeg... What? Altså, hvordan sker det? Nu vil jeg vise jer et trøltræk. Hvis I får for den her, de her to ender, ikke? Og presser, så kan I ikke. Det skal være ved de her to ender, ellers virker det. Ja, vi gør det igen for. Og så kan I presse alt, hvad I kan, og det virker. Ja, og altså, det er helt rigtigt. Og nu, der sker ikke noget. Nu prøver vi at teste på noget krus. Okay, og nu, før vi tester det, så prøver vi lige på noget. Er I klar? Og jeg kaster den op i luften. Klar? Ja. Ej. Okay, nu prøver vi på det her krus. Er I klar? Ja. Der blev det smattet ud. Og på krasset, der sker der ikke noget. Det er bare sådan en trend, vi har set. Nå. Det var vist alt for den her video. Husk at like og subscribe. Her, nogle æggefinger.